Sukkosumiel jern, den nye generation af jern. I sukkosumial teknologi er jernpyrosfosfat indsluttet i en fosfolipid membran, der transporterer og beskytter jernmolekylet. Trikalciumfosfat styrker fosfolipidmatrisen yderligere. I sukkosumial teknologien er fosfolipid dobbeltladet yderligere beskyttet af en sukkestermatrix bestående af saccharoseester og fedtsyre. Det på denne måde dannede sukkosom øger absorptionen af jern betydeligt og beskytter jernmolekylet mod tarmens oxiderende virkning. Takket være sukkosomialbeskyttelsen kan sukkosomialjern indtages på et hvert tidspunkt af døgnet, og anden mad, der indtages på samme tid, har ingen effekt på optagelsen. Sukkosomialjern optages meget effektivt, op til 3 gange så effektivt som almindelig jern. Sukkosomialjern absorberes i hele tyndtarmen af 3 forskellige ruter. Fra den transcellulære rute, når sukkosomer absorberes gennem epitelceller ind i blodbanen. Fra den paracellulære rute, når sukkosomer absorberes mellem epitelceller ind i blodbanen. Og via M-celler differentieret til at genkende og transportere makromolekyler, såsom sukkosomer, ind i lymfekredsløbet. Sukkosomer, der er ind i både blodbanen og lymfekredsløbet, transporteres til leveren. I leveren nedbrydes sukkosomet, og jern frigives. Det frigivende, trivalente jern binder sig straks til transferin, altså jerntransportproteinet. Transferins mission er at transportere jern derhen, hvor der er mest brug for det på et givet tidspunkt i kroppen. Og sideral er det eneste jernprodukt på markedet, der indeholder sukkosomialjern.